Hej, mit navn er Mette Reisman, og jeg sidder i Folketinget for Socialdemokraterne. Jeg er Socialdemokraternes miljøordfører, og jeg er også formand for by- og boligudvalget. I 4 år har Socialdemokraterne stået i spidsen for en regering, som har bragt Danmark ud af krisen. Vi har fået styr på økonomien, vi har skabt flere jobs, og vi arbejder også for at blive ved med at skabe flere jobs, sådan så at du kan komme i arbejde. Jeg ønsker, at vi skal have et meget stærkt velfærdssamfund. Et velfærdssamfund, som gør alle trygge, og som betyder, at vi har et sikkerhedsnet, så hvis du bliver syg, eller hvis du mister dit arbejde, så er der nogen, der holder hånden under dig. Derfor går Socialdemokraterne ikke ind for nulvækst. Jeg går ind for, at vi skal kæmpe for et bedre miljø, lavere partikelforurening, og også, at vi alle sammen kan blive trygge som forbrugere. Du skal ikke være bange for hverken din shampoo eller din creme. Jeg har været med til, sammen med alle mine andre kolleger i Socialdemokratiet, og skulle skabe rigtig gode resultater i de år, vi har siddet i regeringen. Det vil jeg rigtig gerne fortsætte med. Så derfor så håber jeg, at du stemmer på mig personligt den 18. juni, når det er, at Danmark skal til valgurnerne igen. Vi skal videre. Det er ikke gjort med de resultater, vi har skabt. Der er meget mere, der venter forude, og det vil jeg gerne være med til.